Dengang jeg sendte beskeder. Hallo? Hallo? Der er ingen signal på jo. Brug en iPhone! Wow, der er signal på, og 3G, og HD-kamera, og MP3, men der er ikke... Din idiot, kom du bare, mand. Du ligger forkert vej, endnu. Din luder, mand! Hvor skal du på dig? Fuck, stolen knækket! Fuck, lad du, din idiot, mand! Fuck, mand! Er du dum? Jeg sagde til dig at lade knække Jeg tror sgu ikke, at knække sådan der! Din fede bamse, mand! Sagde jeg ikke til dig at lade knække den, din ab, mand! Fuck, har du lavet være, mand? Kan du ikke udstarte den? Fuck. Hov. Hov. Ups. Din pung! Skal du slå dig, eller hvad? Det er spænding. Hold nu kæft. Nå, Artem. Hvorfor ryger du? Du skal ikke sige hans navn. Sig, det er spænding! Okay, anonyme person. Hvorfor ryger du? Det er på grund af spændingen. Må du ikke ryge på skolen? Ej, jeg synes det er alt for latterligt, at vi ikke må ryge i timerne og sådan noget. Og hvad gør du så for stadig at ryge? Ja, så går jeg sgu bare ud. Bryder du så reglerne bare for en smøg? Jamen, hvad? Bare på grund af en smøg. Bryder du reglerne på grund af en smøg? Jamen, det gør jeg. Men fuck, det er der mange andre, der gør. Og bliver du så seriøst efter smøgen? Ja, jeg får helt lyst til at lave lektier og sådan noget. Er lærerne efter dig, når du er ude at ryge? Ja, der er 4 læger efter mig, hver gang jeg er ude at ryge, så jeg skal sådan passe på at gemme mig og sådan noget. Ellers plejer jeg bare at løbe væk, når de finder mig. Du kan sige sådan, det er så. Fucking er det. Så er det så. Det var... Velkommen til vejret. Hæv, de fuck, er det så? Okay. Hvad fuck laver du? Sjovt, du så sådan lidt. Jeg gider ikke kigge på dig. Nu kommer der ind jo. Kom du bare, mand. Okay, velkommen til vejret med Nørre Skole. Bla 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 bla. Sidste gang nu. Ja, stop. Vent lige, start forfra. Du skal ikke sige noget til jer. Har du ikke optaget nu? Ja.